Der er givet udtrykket parentes a plus b, parentes slut, gange, parentes c plus d, parentes slut. Og det vil vi så gerne løse. Og det gør vi ved at starte her med at sige a gange c plus a gange d plus b gange c plus b gange d. Det kan vi så reducere i. Der kan vi sige her AC, fordi det er samlet med a gange c, plus AD plus BC plus BD. Og det kan vi så ikke gøre noget ved her. Nu vil vi så gerne vise, at det her det er også stort som et tal. Der kan vi tage her, parentes 4 plus 2, parentes slut, gange, parentes 3 plus 5, parentes slut. Og der kan vi så gøre det samme, som vi gjorde heroppe, ved at vi starter med at sige 4 gange 3 plus 4 gange 5 plus 2 gange 3 plus 2 gange 5. Og det kan vi så starte med at regne på her. Der kan vi sige 3 gange 4, det bliver 12, plus 4 gange 5, det bliver 20, plus 2 gange 3, det bliver 6, plus 2 gange 5, det bliver 10. Og det kan vi så regne ud her til at være 20 plus 10, det er 30, plus 6, det er 36, plus 12, det er 48. Sådan.